maskinsamling på Djursland. Jeg besøger Århus maskinmesterskole. Jeg tager den her har lige pumpet på smøreolietrykket for at få olietryk til lejerne inden opstart. Det skal jeg også holde ind. Kan du ikke lige sige, hvad du gør, Jens? Nu vil jeg have den tørne i startposition. Hvorfor skal den tørnes i startposition? Fordi at Rapper havde et stempel til at stå i top og over top, som så får luften til at starte på, så er der nogle ventiler, som bliver knasten. Sådan trykluft kan sende stempel ud? Kan du have hvilken ventil, hvilken stempel der er, der skal have hjælp for, at den kan komme langt. Hvornår ved du så, hvornår den er i top? Hvor ser du det henne? Jeg har en dum rist der på svinghjulet. Okay. Tryk på start. Grunden til, at Aarhus Maskinmesterskole er her, det er fordi, at det blandt andet fordi, at al mekanikken er synlig. Så det er en rigtig god måde at lære på, i modsætning til på moderne motorer, hvor det hele er lukket inde. Årgang 34, motornummer 429, 240 hestekræfter, diesel, vandkølet, trykluftstart, dansk produceret, leveret af Holeby Diesel til LP Weidemanns bindegarnsfabrik i P-Lykke ved Rudkøbing, trukket bindegarnsmaskinerne med remtræk og senere elproduktion til fabrikken. Motoren er erhvervet af dansk motormaskinsamling i 2006.